Jeg troede var den eneste der forstod. De andre lærte sagde jeg var en rod. Hvis jeg troede ikke var slidt og gammel nu, vil jeg gøre en til min brud. Gertrud. Inspektøren sagde, at vi har ADHD. Men Gertrud sagde, når du tager fejl, han har bare meget energi. Og jeg fik altid 0-2, men Gertrud hun gav mig 10. Hun sagde, Abdi, du må ikke ind på gaden, der er så meget mere, du kan blive. Men jeg sagde, Gertrud, jeg vil være rig. Jeg vil ikke gå i skole, jeg vil være fri. Jeg vil lave parter, jeg vil være G. Og rap ligesom Tupac og Biggie. Men Gertrud sagde, Abdi, der er noget, du må forstå. Tupac og Biggie, de var rigtig kloge. Så hvis du vil være ligesom dit show, må du først lære at læse en bog. Gertrud var på. Hun var den eneste, der forstod. Tænd igen. Hun var den eneste, der forstod. De andre lærte, sagde jeg var en rod. Hvis Gertrud ikke var slidt og gammel nu, vil jeg gøre en til min brud. Gertrud.